Vi har om idealisme, og vores gruppe består af Emma, Mathilde, Amalie og Hanna. Inden 2. verdenskrig var den mest udbredte retning idealisme inden for international politik. Senere hen efter 2. verdenskrig blev det ændret til realisme på grund af følgerne samt konsekvenserne af 2. verdenskrig. Idealisme er en retning inden for international politik. Det er en bestemt tankegang omkring verdens sammenhænge og situation, og dermed også en tankegang omkring forskellige tilgange og handlingsmønstre til denne. Kendetegn ved idealismen er dens 3 liberale grundforestillinger. Som det første tror idealismen på det fornuftige, det vil sige, at idealismen tror på, at staten forholder sig fornuftigt til fremtidige konflikter. Det betyder altså, at man tror på, at staterne har lært af tidligere begivenheder, tidligere konsekvenser, og dermed er fornuftige nok til at komme frem til et andet resultat denne gang. Som det andet tror man på fremskridtet mellem internationale samarbejder. Med ærlig dialog mellem nationerne kan man altså på den måde være med til at forebygge en eventuel krig. Man tror på fremskridtet i form af demokrati, men med demokrati vil staterne automatisk have en fælles interesse, og dermed vil de blive respekteret, hvilket giver mulighed for en fredelig løsning på eventuelle konflikter. Netop demokratiet bliver en fælles interesse, da demokratiet er grundlaget for et samfund i idealismens tankegang. Demokratiet er således den 3. liberale grundforestilling. Et andet kendetegn ved idealismen er derudover troen på fællesskabet. På det venskabelige fællesskab mellem de mange nationer, men også på det magthavende fællesskab i form af internationale store organisationer. Idealisterne er således ikke bange for at lægge noget af sin suverænitet i organisationernes hænder, såsom EU, NATO eller FN. Med fællesskabet kommer man længere end med egoismen, og derudover kan den ukontrollerbare nationalfølelse undgås ved en erstatning af fællesskabsfølelsen. Generelt så tror idealismen på en varig fred i verden, der netop kan opnås gennem fremskridtet, fornuften og demokratiet. I en artikel fra Jyllandsposten den 5. september 2013 så udtaler præsidenten sig på daværende tidspunkt Herman van Rompuy samt konflikten i Syrien. Herman van Rompuy er en belgisk politiker, der i 2009 fik EU-præsidentposten indtil 2014. Han har tidligere både været viceminister, finansminister og premierminister, og blev derudover genvalgt til EU-præsidentposten i 2001, altså er han en vældig politiker. Artiklen handler om, at Herman van Rompuy ønsker at lave en politisk løsning for at ændre situationen i Syrien, der allerede på daværende tidspunkt var meget kritisk. Han ønsker ikke en militær aktion, som derimod USA, Frankrig og Storbritannien de gør. De vil lave en militær aktion udenom FN, som Danmark til del støtter. Man kan sige, at Herman van Rompuy opfattes som idealist. Vi vil gennem artiklen påvise, hvordan at Herman van Rompuy handler gennem idealismens tankegang. Det vil vi gøre ved at sammenligne hans synspunkter med idealismens kendetegn. Hvis man først ser på troen på fremskridtet, afspejler dette sig i følgende citat. Der er ingen militær løsning på den syriske konflikt, kun en politisk løsning kan afslutte de frygtelige blodsudgydelser, grove menneskerettighedskrænkelser og den vidtrækkende ødelæggelse af Syrien. Her lægger Herman van Rompuy op til, at man skal bruge dialogen i det politiske til at afvikle krigen frem for den militære magt, der netop kan forværre situationen. Samarbejdet mellem nationerne vil dermed også forbedres, da kompromiser og aftaler ved en politisk debat nemmere kan laves frem for ved den militære kamp. I citatet, mens vi respekterer de nylige opfordringer til handling, så understreger vi samtidig behovet for at gå fremad ved at behandle krisen i Syrien i en FN-proces, ses Hermans holdning til demokratiet samt fornuften. Han foretrækker, at der skal forhandles demokratisk, samt understreger behovet for fremskridtet. Vi skal bevæge os fremad i historien, vise at vi har lært af de tidligere konflikter. Derudover viser han sin holdning til fællesskabet i citatet. Stillet over for den kyniske anvendelse af masseødelæggelsesvåben kan det internationale samfund ikke forblive passivt. Den bedste mulighed for at løse denne konflikt er altså ved at inddrage de internationale organisationer, såsom EU og FN. Dette er citatet ovenfor også et eksempel på. Den idealistiske tankegang kan dog kritiseres på flere punkter. Idealismen tror på fællesskabet, og selvom organisationer som FN og EU i dag har fået dele af staternes magt, så vil fællesskabets sikkerhed aldrig blive prioriteret højere end landets egen sikkerhed. Den solidaritet over for fællesskabet, som idealisterne søger, er altså ikke til stede i det demokrati, vi ser i dag, og der skal en radikal ændring til, for at det bliver tilfældet.
Dertil tager realismens grundforestilling ikke højde for kultur- og religionsforskelle, der kan udfordre samarbejdet mellem demokratiske stater. Fællesskabet kan her være svært at opbygge, da grundlaget for samfundet nødvendigvis ikke er det samme, samt da frygten for at miste egen kultur vil spille en rolle.